Det var en råkold onsdag eftermiddag. Endelig til kunstfred for det gående menneskehav, som nogen har valgt at kalde en storby. Navnet er Olsen, privatopdager, snusane, bydreng, kald det hvad I vil. En ensom ulv, der for et øjeblik har søgt tilflugt for storbyens stress og jag. To kold på kassen. Tak for i aften. Der var kun ét sted, Svend kunne tænke sig at opholde sig. Det værst tænkelige sted. På sit kontor. Jeg havde ligesom på fornemmelsen, jeg var ved at rode noget i noget, men det var rigtig rart. Det var rart. Rigtig rart. Svend er sådan glad. Alle Svends venner er på ferie. De slapper af på Sicilien denne tid. Uhyre interessant. Hvad skulle jeg bruge den oplysning til? Jeg var heldig, at du kunne komme, Olsen. Det har gjort Svend så glad, så glad. Nu skal vi to have det rart. Rigtig rart. Svend kender en lille leg. Den skal vi lege med. Puls. Den mand havde en kedelig indvirkning på mit nervesystem. Først skal Olsen have et spørgsmål. Hvornår var det, Manchester United vandt Europa Cup-finalen i fodbold? Var det A. 1963, B. 1972 eller C. 2006? Tak for i aften. Forkert, Olsen. Det var 1982. Olsen, 0 point.
Skal Svend selv have spørgsmål? Ja, det kunne jeg levende forestille mig. Hvor var det den kendte gangsterboss? Alle Scarface var på en leve. Det var Lykstød. Rigtig Svend. 1400 point. Og nu resultatet, Olsen. Olsen, 0 point. Svend, 2050. Nogle gange havde jeg nærmest ondt af Svend. Så hvad, Svend? Olsen, tak. Det skal Olsen ikke være ked af. Svend har lille trøstepræmie til Olsen. Olsen skal ud og køre en tur i Svends nye bil. Ikke, dreng? Svend, en tur i havnen med tunge fodformede skoprop. Thank you.
det tager lidt. Så mangler Svend faktisk bare et håndtag. Åh, Tony, giver du skøjt en cigaret? Nu! No. Lykken snød dig i en hus, viste dig vejen. Velkommen. Sådan gik det til, at endnu en historie endte med det, som nogen har valgt at kalde happy end. Og det er der jo egentlig ikke mere at sige til. Det skulle da lige være. Tak for i aften. Thank you.